Det vigtigste for mig i dag, som jeg har kunne tage med for det her åbenhusarrangement, det har været den her koblet med mig at kunne lære det. Hvad er det selve lærerne har kunne sige til os, hvordan det hele er struktureret, hvad de har forventninger til os. Og så kan man sige, at jeg kan så gå ind og få det oversat af nogle af de studerende, faktisk er her. Det vigtigste, jeg tager med hjem i dag, er, at jeg har fået skudt nogle fordomme ned omkring det sociale på uddannelsen, at der er andet end bare at læse, og at der også er plads til at være sammen med andre mennesker og have det sjovt og hygge sig. Det vigtigste, jeg har taget med mig hjem på i dag, tror jeg egentlig er, at det på en måde har været lidt en øjenåbner for mig at være her i dag, fordi jeg kom egentlig med mine veninder, som rigtig godt kunne tænke sig at være jurastuderende. Jeg havde ikke lige overvejet at gå den vej, men jeg synes, at foredragene har givet en enormt god, et godt indblik i, hvad det er at være jurastuderende, og jeg har fået afkræftet nogle fordomme omkring altså det at læse jura. Det vigtigste, jeg tager med mig her fra i dag af, det er, at jeg har fundet ud af, at jeg nok gerne enten vil studere jura eller sociologi, som jeg skal ind og høre om i morgen. Jeg vil ind og høre de studerende, hvor de fortalte om deres livet på deres studie, og det fik jeg en hel masse ud af, fordi jeg vil godt vide, hvad det egentlig var, der foregik herinde fra de studerendes øjne, fordi nogle gange kan det godt være sådan lidt teoretisk, når man hører det fra en professor. Så derfor var det meget lækkert at høre, hvad der egentlig foregår, både socialt og fagligt herinde. Så jeg har fået en masse ud af det, bare på en time i hvert fald. Det vigtigste, jeg tager med mig herfra, det er nok lidt det, jeg har fået en masse viden om, om studiemiljøet på universitetet, og hvordan undervisningen overhovedet fungerer. Og også, at det stadig er muligt at tage til udlandet, på trods af, at uddannelsen er taget i Danmark, og loven er rimelig nationalt bundet. Det overrasker mig mest de udsagn, som tidligere studerende har kommet med, omkring hvad de egentlig bruger ude i arbejdslivet, hvad de tager med for uddannelsen, hvad der bliver bedt om dem i deres respektive uddannelser eller respektive jobs. Det har helt sikkert været en overraskelse. Det bedste i dag, det har været det engagement, jeg har set fra studerende. Jeg har set studerende, der er så engageret, og de brænder sindssygt meget for at fortælle omkring deres studie, fortælle alle de gode oplevelser, og de har været så overbeviste, og jeg går virkelig hjem med en kæmpe overbevisning om, at det er det, jeg gerne vil i fremtiden.